God lørdag. Så er der kommet lidt mere gamle CPU'er til altså Central Processing Units. Det er CPU'er til Intel CPU'er. Til PC-computer. Jeg fik simpelthen 19 for under 300 kroner, så det var altså et godt køb. Det er lørdag nu, klokken 5. Jeg er sådan godt bumpet, fordi de to dage har jeg gået øen rundt i GTA 5 og lavet 100 videoer. Jeg har så startet forfra igen i dag, fordi jeg lige skulle slappe af igen i dag. Klokken er 5. Jeg går så tænde noget lys, fordi det ser bedre ud på video. Men jeg er ved at uploade 150 GB genvideo der. Den står også optaget nu her. Jeg er ved at uploade 7 af de første på dansk af genvideo GTA. Den der ekstern harddisk er fuld. Jeg skal lige have fjernet over 100 GB på den der. Så jeg har 7 dele, der mangler at blive uploadet. Plus, jeg har lige lavet sådan en engelsk en. Jeg har lige åbnet en kasse her. Jeg har lavet en engelsk en til det der. Personal History Computer Museum Danmark. Jeg kunne godt tænke mig at lave den. Jeg tænkte på at lave sådan et PC. Sådan et PC historisk museum med gamle PC-computer, gamle CPU'er og alle mulige gamle computer. Så jeg er ved at samle forskellige computerprocesser sammen her. Også derfor jeg købte alle de kasser her. Jeg ved ikke hvor mange der er, 20, da jeg købte nogle gamle nogen helt tilbage fra 1978. Så nogle af de første sådan en AMD 488, som er en lavet på licens af Intels 488. Det er dem, der sad i de første PC'er i år 1981. Sådan en har jeg. Jeg har også en Intel 486, jeg nærmest givet 300 kroner for. Men der er en, der vil sælge alt det der for på 300 kroner med porto. Så det har jeg sagt ja til, så det fik jeg. Jeg har en anden samling, jeg kigger på også, en der vil sælge, det er sådan en mindre samling, der er ikke så mange som de der, som også han vil sælge for 400 kroner, jeg måske køber. Når jeg har fået min YouTube-penge, jeg kan lige få svaret ham, fordi jeg blev stresset de sidste 3 dage med alt det der GTA. Men jeg lige pakket ud og kigget, jeg kender ikke så meget til AMD's. Det er sådan, jeg tror egentlig, det er en gammel AMD Athlon. Så der står også 2005 her. Og det er sådan Adler nummer 2 fra 2008, kan jeg læse. De er sådan lidt større end de andre. De bruger også en anden socket. Ej, der er sådan nogle, der sidder sådan nogle pins. Derfor tænker jeg på lige at putte den på et eller andet blødt. Så er der fuldt den her med der pange. Tænk på, den beholder vi lige den der. Ej, der er lagt med sådan en kiksagsskat eller sådan noget. Sådan en der. Med hovedet nede. Men jeg ved ikke, du kunne så godt. Det gider jeg ikke. Også gået huller i 2 af dem selv. Ej, jeg skal have. Man kan få sådan nogle møntbakker. Man kan få til sådan nogle medaljonmønter. Sådan nogle lidt større mønter. Man kan få sådan nogle plastikkassetter med sådan nogle møntbakker med sådan noget fløjle på. Men det kan jo så nemt måske koste 500, mange par 100 kroner for sådan en. Så, men lige nu har jeg bare liggende her. Jeg har mest liggende i, jeg har sådan nogle zip-plastikposer. Men de er ikke så store og gode, men de fylder heller ikke så meget. Jeg vil godt pille nogle ud. Jeg synes bare, om jeg har ikke haft tid, jeg er lidt stresset nu, fordi jeg ikke kun sove 2 gange. Jeg kan lige hæmme og lige tage en af gangen nu, fordi det er sådan lige dag, jeg går og taber dem. Nå, jeg lige stille dem her, så jeg kan nå dem. Men jeg har ikke overskud lige nu til at sidde og undersøge, hvilken socket. Altså, der skal være noget logik, de skal deles op i, hvilken socket på motherboard de hører til. Jeg har skrevet ned i mit bog, men jeg har ikke overskud til nu, fordi jeg er stresset nu, jeg uploader her. Jeg har 8 videoer bagud her, jeg uploader også der.
Nej, jeg uploader 160 GB gennem video her, plus jeg står så optager lige nu der. Nej, jeg har den her bog her, Moku TV's eSports Team. Jeg bruger til noter, der har jeg skrevet ind de andre der. Sidder og undersøgt, der er sådan en på Wikipedia, det jeg er ved at sidde og lave der på engelsk. Jeg har sådan en liste op med Intel processors, list of Intel processors. Så kan jeg finde ud af hvilken LGA server, hvornår de er udgivet. Ej, for eksempel den der står der 11, altså den står for 2011 på CPU. Den kommer altså først i maj, altså når det står at den er fra 09, jamen så er den så ikke fra 2009, den er måske på udgivet 2010 eller 11. Så jeg skal sidde og skrive, men fordi jeg skriver meget stort, så skal jeg have noget ordentligt papir. Jeg skal have noget almindeligt bredt linjeret papir. Jeg har simpelthen ikke plads til at skrive. Jeg også skal skrive årstal og sådan noget. Fordi jeg er nødt til at skrive lidt stort, fordi jeg skriver lidt tjusket, og mine øjne er ikke så gode mere. Så jeg er nødt til at skrive sådan lidt ekstra stort. Yes, det er det der. Personal Computer History Museum. Danmark, man kunne lave det. Men det er lidt svært at lave det, når man er meget førtidspensionist og har en stor gæld og sådan noget. Og 60 år gammel, ja, men lige nu køber jeg bare en masse gamle CPU'er, men det er ikke lige det, jeg skal bruge mine penge på lige nu, jo. Så, men lad os lige, fik vi hovedet kigget på dem, det gjorde vi så nok ikke. Så, hvor den der propel, jeg brugte, ligger så garanteret under der. Nej, jeg havde sådan en rød propel, jeg bruger. Så peger med det. Den ligger et eller andet sted. Må vi hente en ny. Så henter vi en sort. Nu har jeg ikke tid til at... tiden går jo på videoen. Nej, det er propeller fra min drone. Det er sådan nogle propeller, der sidder på en drone her. Jeg har mange af dem, de ligger deroppe. Jeg har flere hundrede. Jeg har ikke stoppet med de der droner, men man kan ikke bare flyve. Der kommer droneregler og sådan noget. Man kan ikke bare flyve rundt ude for med sådan en drone, men man skal have bevis og sådan noget, hvis de er over 250 gram. Og jeg er YouTuber også. Jeg kan ikke bare flyve rundt med droner og ulovligt og lægge ud på YouTube. Der er nok nogen, der skal gøre politiet opmærksom på det og gøre det. Der er altid nogen, der vil angive en og sådan noget. Der er altid nogen, der vil signere en. Nej, men jeg havde engang sådan en rød propel her. Den er så væk nu. Det er de der to Adlon her. Den ældste er fra 2005. Så er der sådan en Intel Xeon. Det er sådan en, de brugte til server. Altså fordi den står i 05. Altså 2015, er altså ikke kommet der måske, den er så copyright der, den er så måske kommet i 2006 eller sådan noget. Så der er en mulig forskellige gamle Intel Celerons. Altså det er en Intel Celeron G1610 fra 2010. Altså copyright, det er altså ikke sådan, det er ikke udgivet 2010, det er så fra 2006. Den er så ældre, vi kan lige bytte den rundt. Altså den gammel Intel Celeron E3400. Og det er så en fra 2010. Og det er 2002, så den er endnu ældre, så den skal vi lige bytte rundt. Altså, den er altså 20 år gammel. Vi er så i 2022 nu. Nej, der står 02, men det er altså godt være, den først er kommet i maj måned 2003 eller sådan noget. Men det er sådan en gammel 2,2 GHz. Og det er den der. For 10'eren har vi G1610. Her har vi kigger. Det er så en for, den er endnu ældre. Det er en gammel Pentium D fra 03. Nej, det er så 02, den skal så nok være efter. 03 kommer nok efter 02. Altså en 02 Celeron
fra 2002, 2,2 GHz, og det er så året efter Pentium Celeron D 2,5. Og den er så fra 2006 en E3400, og den er så 2010. Og den her, jeg kan ikke rigtig sådan lige læse den der. Der står to, jeg tror den nærmest er ældst, den her. Fordi der står 2 GHz. Jeg tror lige jeg sætter den som ældst. Jeg tror den her er den ældste Celeron, men jeg kan ikke læse det sådan rigtigt. Der står måske 02. Det er en 2 GHz fra Intel 02. Det er så en 2,2 GHz. Det er så nok det er den nok den ældste og sløveste. Ja, det er nogle gange bedre at tage fat. Nogle gange man lige drejer lyset. Det er sådan en gammel Pentium 4. Kan se, der er sådan et firetal. Den er for to, det er så 21 år gammel. En Pentium 4. 2,5 GHz. De der numre betyder også noget. Det er også en gammel Pentium 4. En 3 GHz. Fra 2004. Det er så en lidt nyere Pentium D. Og 2006. Altså 915 måske. 2,8 GHz. De der tal betyder altså også noget. Og det er også en Pentium D. Den samme 915. Og så har vi en en Dual Pentium Dual Core E5400. Altså det der Costa Rica, jeg ved ikke om det er, jeg tror det er det land de lavede i. Altså Costa Rica er land i Mellemamerika. Og Malaysia, det er Malaysia. Det er derfor jeg gerne jeg læser om Malaysia og Israel. Altså Intel laver også de her CPU'er i Israel. De er ved at bygge en kæmpe ny sådan en chipsfabrik i Israel. Der er færdig i 2024. De har brugt en masse milliarder. Den israelske stat har givet Intel en masse gratis milliarder, for de vil bygge ny. Men det er sådan Intel Core 2. Det er så en Dual Core 2006. Og det er sådan Intel Core 2. Så er ikke sikkert, men det kan jeg jo se på den lidt. 2,7 GHz. Jeg tror så, den er ældre. Det er sådan en Intel Core 2 også Duo. Også E7300. Og E, den er så nok ældre end den her. Altså E7 er nok før E8000. Så, og så er der nogen heroppe også. Kunne lægge dem op ved AMD'erne der. Ja, så er der den første generation af Intel Core i3-540. Det er så det, altså den der Intel Core serie fra første generation. Vi er oppe i 12. generation nu. Altså den vil så hedde i3-10400. Så er det en 10. generation. Og det er så den første generation fra 2008. Og det er så en anden generation. Intel Core i5. Anden generation fra 2009. Altså jeg tror den er kraftig, når sådan en kan trække Windows 7 eller sådan noget. Det er en Mantis, så er der faktisk en. Den er altså ikke dårlig, den her. Det er en Intel Core i3, en 4. generation. Jeg tror altså nærmest, den kan køre Windows 10. Har du set, den er lavet i Vietnam. Den er lavet i Malaysia. Den er lavet i Costa Rica. Også Malaysia. Og hvad hedder en? Den er lavet i Filippinerne. Den er gamle Celeron her. Også en for Filippinerne, så de har sådan nogle chipsfabrikker i sådan nogle lidt fattige lande der. Costa Rica, Filippinerne, står også Malaysia her. Den der så, den er kun 10 år gammel, lavet i Vietnam her. Og har vi andre lande, Costa Rica, Malaysia. Yes, men det synes jeg var mange. Det er 19. Så, men jeg har ikke overskud lige nu, for jeg sidder og noget kaos her med upload der, og jeg er bagud video her. Jeg optager gennem video der, og
og jeg er ved at uploade 102 gigabit, 150 gigabyte der. Og jeg har lige siddet sidste to dage og uploadet 100 videoer. Så jeg har ikke tid til at kigge det igennem. Jeg tror bare, jeg propper ned i sådan nogle, de der poser. Flyt min Lego. Det gør ikke noget, den splitter til to dele, den her. Men lige den anden der. Den der PC-historie-museum på dag. Prøv lige at holde den til en del. Så når jeg har kigget på dem, jamen, så må jeg lave en ekstra del. Og de her er delt op. Eller tjekket sådan lidt her. Logisk, og noget logik i det, så deler mig op i en socket LGA 1150 her. Og det er sådan socket 1155, men jeg har ikke overskud lige nu til at kigge på det, fordi det tager mig et par timer at lige gøre nu. Så det er bare lige for at vise, hvordan jeg tænkte mig. Jeg kan ikke lukke de her med en hånd nu her. Så jeg har nogle flere æsker her. I samme størrelse, tror jeg. Eller så kan vi tage en, der er lidt større der. Så det er lækkert. Så skal vi tage en, der sådan en her måske. Fordi der er 19 der, jeg tror, den er så altså samme størrelse som den her. Så lad os tænke på at proppe den dernede, så lige lidt få dem lukket her. Jeg skal ikke bruge dem nu her. Fordi jeg bruger det her nu. Jeg har ikke stik så lækkert. Jeg får tid til det i dag. Så lad os lige pakke dem væk. Faktisk skulle der lige en elastik op. Jeg vil lige hente, fire elastikker. Jeg kan få en elastik om også. Så låget ikke sådan lige smutter af. De falder ud på gulvet. Og jeg mangler selvfølgelig også elastikker. Det er hele tiden noget, der mangler. Jeg har ekstra elastikker, men jeg har ikke tid til at... Jeg skal til at lægge et eller andet sted hernede. Eller her. Der er en pakke med ekstra elastikker et eller andet sted der. Det ligger så der. Eller her, der er faktisk to elastikker der. Så lad os så tage en håndfuld mere. Så har vi en håndfuld elastik her. Så lad os tage fire af dem, de er jo helt friske sikkert. I skuffen, så er der i hvert fald lidt elastikker, så en elastik om den her også, elastikker med elastikkerne. Yes. Nej, den splitter så to dele nu, og jeg er faktisk ved at oplade det her videokamera, så jeg kan bruge det i, bruge strømmen til at optage det her. Men er det her også vigtigt for mig, det her, så jeg tror, det er noget strøm. Jeg vil uploade her, som jeg glemt, jeg vil uploade de der 152 game video på 160. Den sænker jo uploaden kommer til at vare flere timer på de der super første danske der. Ej, lad os give den elastik, jo. Så smutter låget jo gav. Skal følge en elastik på. Jeg tænker på, at vi popper dem hernede i her. Vi har de der zip-poser her. Og sådan nogle her. Vi putter en elastik på den her også. Der er nemlig den der gamle AMD'er her. Vi skulle så måske ikke lægge der, men det gør den så lige nu. Så jeg vil sådan set bare proppe ned. Bare prop ned i, den her. Det synes jeg, det tager hvor lang tid. Normale mennesker kan gøre det der på 4-5 minutter, men det kan jeg så ikke gøre. Fordi jeg er altså ikke normale. Nej, jeg kan ikke åbne og lukke 19 poser på 2 minutter og sådan. Så jeg vil synes bare, at prop ned her. Prop ned i her og læg dem hernede i, så må vi kigge på det en anden dag.